1, 2, 1, 2, 3. Jeg tager ud til en sø for at fiske lidt, men det regner, det må være sjap. Så tager jeg hjem igen og ringer til en ven og spørger, om vi skal ud og have kebab. Vi mødes klokken 4, så er der tid til snack. Vi skal også have chili og pomfrit. Så ringer jeg til konen, hun siger, hun elsker mig. Jeg spørger, om hun har lyst til ribbenstein. Halleluja og amen, vi har det godt i endedammen. Halleluja og amen, vi fisker efter noget alle sammen. Men konen vil have fisk, og helst ikke for lidt, så jeg må ud og fange et par flade. Jeg fandt en køledisk, hvor fisken var så frisk, den stadig spralede på bagagebær. Så de røg lige på panden, jeg tog dem en af gangen, med salt og peber, hvilken herlig mad. Og konen var så glad, og sagde jeg skulle tage bad, for det skulle fejres med et ordentligt. Halleluja og amen, vi har det godt i andedammen. Vi fisker efter noget alle sammen. Jeg tror det ægte herlighed, den slags som altid bare ved. Halleluja og amen, vi har det godt i andedammen. Halleluja og amen, vi har det godt i andedammen. Halleluja og amen, vi fisker efter noget alle sammen.